den her video. Vi er sammen med Judex Gaming. Nå, vi går her, og vi er på vej til stationen, fordi at mit snapper er gået op. Så bind det, så skal jeg lige tage den her. Ja, vi er på vej til stationen, fordi vi skal tage toget. Ja, Se, hvor vi er på vej hen. Vi skal til Hillerød og fange Pokémoner. Fordi det er det, vi gør i vores fritid. hvad skal vi mere? Og vi skal have pizza. Ja, det er først senere, ikke? Wow, close up mit ansigt. Jeg har fanget en Pikachu i dag. Ja, vi skal i hvert fald ned til stationen. Nå, Nana, er der nogle gode Pokémoner i Græsted? Nej. Så derfor tager vi til Hillerød. Hvor er du, bro? Jeg er din sis, ikke din bro. Det er en sang, Nana. Ja. Hvor er du, bro? Nana, kommer toget snart? Nej, David, det er derfor, det kommer, ikke? Nå. Han har set, der er en el. Hvor? Der var lige en el, Nana. Hvad? Der var en el. Ja, jeg ved, hvis man ikke har set. Du ved godt, du kunne have fanget den, ikke også? Hvis du var lidt hurtig. Pokémon Go. Ja. Hvad er det der herovre, Nana? Et pukstop. Et pukstop. Lige herovre. Det er lige her, Nana. Nej, det er derovre. Det er ved den der busk der. Jeg har da lige fået den, eller? Jeg har taget den. Nå, okay, så lad os gå videre. Nej, vi skal den her vej. Nana, prøv lige at beatbox til den der. Prøv lige at beatbox. Det skal gå nu. Det var tæt på. Du gjorde det godt, Nana. Det. Jeg ved det. Jeg er totalt prof, ikke? Okay. Og så beatbox, Nana. Go. Beatbox. Damn, du er vild, man. Nana, hvad skal vi herover? Vi skal have pokestoppet. Er der pokestop herover? Jeg kan tage den. Der er ikke nogen æbler, Nana. Sådan, nu fik jeg det. Hey, Nana, der er æbler. No shit. Er de gode? Ja. Det var godt. Kom. Nana, vi skal snart over vejen. Må du godt gå over vejen alene? Ja. Jeg er ligesom 14 dage. Nå ja, okay. Nana, hvis vi kommer over til det der dobbelte lørsted, ikke? Og der er 30 mennesker. Skylder du en is? Nana, jeg har fundet en krabbe. Skal vi tælle? Nana, den er 266. Nice throw. Thank you very much. I appreciate it. Den her fik den ikke. Jeg bruger sådan en her. Jeg kan ikke ramme den, Anna. Jeg er dårlig. Stop. Nu har jeg den. Nu har jeg den. Den er der. Easy. Gotcha. Prøv at se. Gotcha. Jeg fik den, Anna. Jeg fik gotcha. Den. Se. Jeg tror, de har set den. Ej, prøv at se, hvad der er i nærheden. Men det er det, jeg siger. Der er vildt gode herovre ved de der dobbeltdørs. Vi må lige derover. Vi kan ikke bare stå her på torvet. Ude i midten af ingenting. Ja, så får vi. Hernede, Nana. Der er Pikachus hernede. Jamen, det er bare en løgn. Nej. Jeg har også slået om, at Pikachu var et sted. Jamen, Nana, der var en gammel mand, der kom og sagde det til os. Så skal vi tro på det. Jeg er løg til sådan en hel familie. Nej, det og kan du ikke sagde bare jeg til dem, at de skulle gå derover, fordi der havde jeg lige fanget den her Pikachu. Og så så jeg bare, at de gik, og så løb jeg. Og så blev de mega ked af det. Hvad? Er du klar? Nå, lad os se. Hvad bliver det? Ej, Nana. Ej. Hvad er den? 195, det er det. Eller 75. Rip. Ja, det er måske lidt rip. Okay. Hej alle friends derude. Det var lidt mærkeligt. Vi har sat en lærmodule. Lærmodule her på. Yes. Og det vil så sige, at vi tiltrækker mennesker, fordi at vi er så tiltrækkende. Vi sidder sådan tæt på vandet lige, yes. Og det vil sige, at der kommer vandpokémoner lige herover, ikke? Nana, der er sådan en fløjte. Jeg skal lige fange en fløjte. Ja, prøv at se her, der er en fløjte her. Kan I se den? Åh, jeg fik lige great throw. Hvor meget har du tilbage på din telefon? Fanger den. Åh, kom nu. Kom nu. Yes, jeg fik den. Got it. Her, Nana. Gotcha. Jeg føler, det er en rigtig dårlig vinkel, det her. Ja, Nana, så må du finde en bedre vinkel. Ja, det er lidt svært. Ja, det er rigtig godt, hva'? Sådan der.
Det var akavet. Nana, der er en Charizard. Ja, Nana, der er ikke en Charizard. Ja, vi sidder lige her, og så venter vi på det her lørdemodule, det går ud. Og så ser vi, om vi kan fange en masse Pokémon. David, jeg skal låne din power. Ja, lige om lidt. Vi skal over og spise pizza her om lidt, så der går vi over. Ciao. Så vi sidder bare her og fanger Pokémon'er. Bare lave dig noget med fingrene sådan. Så er lørdemodule færdigt, og vi skal over og have pizza. Jamen, så er vi færdige med... Med at spise pizza? Nej, vi skal faktisk... Vi skal over. Vi er ikke færdige endnu. Vi er faktisk engang begyndt. Men... Wow. No shit. Og så, hvad hedder det? Ja, du kan få gratis pokeball. Der er et pokestop. Nu skal vi over og have pizza. Ja. Nej, der er en Weedle. Den er ikke engang særlig god. Jo. David, Weedle, og de er altså ikke sjældne. Jo. De er virkelig dårlige. De er virkelig lort. Nå, jo. Men der er altså en Weedle. Vil du have den? Nå, okay, godt nok. Men vi går og spiser pizza, ikke også? Skal vi ikke overtage det der gyb igen? Nej, vi kan hjælpe dem, for det er blot team. Vi er på blot team. Join blot team. Det er det bedste. Hej, nu skal vi til at køre op ad en rulletrappe. Jeg var ved at falde ned. Jeg er snublet lige før, fordi at jeg var så begejstret. Wow. Jeg filmer du ikke alt for tæt på dit ansigt? Jo, men det er fordi, jeg ikke har så lange arme. Se, det der, det er en god restaurant. Spørgsmålet er, om der er plads. De dyre. Nej, Nana, det koster kun 70 kroner for en pizza. Det er fint. Hej, så. Okay, nu er vi så på vej tilbage. Vi har spist pizza. Og vi har fået nogle pokestops. Vi sad lige ved pokestops, så det var helt vildt heldigt. Jeg er bare heldig af min natur. Det var så cringe, det der. Så skal vi tilbage til toget nu. Og så hjem til Græsted. Hjem til Græsted. Hjem til Græsted. Yes. Så sidder vi bare og venter på toget dernede, fordi at det gik lige nu, så vi må vente til det næste kamp. Og man får helt vildt ondt i armen af det her. Okay, vi har fundet en masse plakater. Vil I lige se dem? Hvad er det for en pitch? David har lige fundet ud af, at der er en pitch. Kom, Nana. Vi skal nå toget. Det går om en halv time. Der kommer nogle mennesker, David. Nana, løb. Løb, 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 løb. Fang den, Nana. Nana, det tordner. Jeg er seriøst bange for det. Må jeg ikke holde dig i hånden, David? Nej, farvel. Vi skal over til toget nu. Farvel, Nana. Jeg køber bare en billet til mig selv, ikke? Nu har vi lige været ind på 7-Eleven, og vi venter på toget fortsat. Og nu har David købt noget, som jeg ikke kan lide. Og så ser han bare, så er det godt. Smag. Okay, og nu går vi den her vej over til pokestoppet. Pokémon, jeg kan tjære. Hvad? Nej, du filmer ikke højt op. Så. Okay, Nej, der er en Pokémon lige her. Åh, Nej, hvad er det der? Det er den der plante der. Se, det er planten, som vi skal fange nu. Nej, den har en CP på 300. Hold den lige. Jeg skal lige komme med noget Crassberry lukkemad. Har jeg fanget den, Anna? Gotcha. Nej. Har jeg fanget den? Ved siden af, Anna. Jeg har også. Hallo, mand. Du må være sådan. Kom nu. Du fik den. Jeg fik den. Easy. Uh-huh. Peace. Anna, hvor skal du hen? Anna, hvor er det, du skal hen? Toget kommer ikke engang her. Nå. Hej. Seriøst. Hvad? Du vil bare sidde ned. Og toget kommer først om halv. Ja, okay, fint. Så sidder vi ned. Det er jo mega lille. Jeg skal lige få noget sjovt. Sådan der, og så ned, så det er, det er jo meningen, jeg skal blive høj, David. Okay, vi skal have outfit of the day. Nej, jeg er ikke en beauty-kanal, Anna. Stop. Jeg fortæller lige mit outfit of the day. Jeg har en kasket fra Adidas. Adidas Superstar. Ja. Og nogle bukser fra New Yorker, som jeg selv har klippet hul i. Altså dygtig. Og så en læderjakke fra... Det ved jeg faktisk ikke. Og en trøje fra H&M. David har en Nike-trøje på, som er sort. Og han har nogle grå shorts på.
Og så har han vanesko, ikke Nike-sko. Og så har han en saftevand i hånden. Det er ikke saftevand, det er Mountain Dew. Mountain Dew i hånden. Han har venner, som jeg ikke har. Cringe. Like den her video, hvis jeg er virkelig mærkelig. Cringe. Der er en Eevee. Er der en Eevee? Der er en Eevee. Ja, hold lige. Nej. Jamen, jeg skal også fange den. Jeg skal fange den først. Okay, slap dog af, mand. Raspberry. Du skal ikke bruge det på alt, jo. Nej, fuck, jeg er dårlig. Ja, det behøver du ikke en app til at bevise. Hvor vil du hen? Jeg går bare et eller andet sted hen, jeg føler for. YOLO. Okay, jeg har lige opdateret min Eevee, så den er så blevet damn, helt dang. Næsten 700, mand. Sådan, Nana. Husk at følge min Instagram. Oh. Den er linket nede i beskrivelsesboksen, hedder det. Det er meget, meget vigtigt. Det hedder Din Nance. Okay, ja, der er link til min lille søsters Instagram nede i beskrivelsen. Yes, det kan vi godt lave. Nu udklækker mit 10 km æg. Okay, grineren. 466, den er okay. Så er vi så kommet hjem, og vi har fundet en masse Pokémons. Nana, vil du lige... Eller vi kan bare sætte nogle screenshots op på skærmen. Der kommer nogle screenshots af mine først, og så går der noget tid. Og så kan I lige pause den, hvis I gerne vil se dem. Og så kommer der af min lillesøsters her. Og så kan I lige pause, hvis I også gerne vil se dem. Så ja, vi vil gerne sige tak, fordi I har set med. Giv den her video et like, hvis I godt kunne lide den. Og hvis I gerne vil have en episode 2, eller en part 2 eller sådan noget. Og så, ja, så vil der være et lille link til min lille søsters Instagram nede i beskrivelsen, så I kan gå ned og følge hende, hvis I har lyst til det. Det vil hun nemlig gerne have. Det vil hun blive super glad for. Yeah. Men tak fordi I har set med. Jeg håber, I har nødt videoen. Hej hej. Lad os udgå en interview i dagens video på EA Craft. Det er en ny serie, jeg starter sådan, at du på min kanal. Det er første episode, det her. Så jeg håber, I vil lide det, eller hvis I er med. Så smid like, hvis I vil det, så skriv en kommentar. Hej. Hvorfor er han med i alle mine sejt? Han er med i alle sejt. Kid!